Det kan godt være ret kedeligt at bo på en øde ø nogle gange. Hvad er det? En flaskepost! Må der stå nogle spændende ting i den? Der står vist noget om... Jumbo-bøger alle vejen. Puh, da. Skal vi se. Ah, der er flere jumbo-bøger. De børn, de ligger altså også bare jumbo-bøger alle vejen i det her hus. Det var da helt utroligt. Og der ligger en, der læser jumbo-bøger. Og flere jumbo-bøger. Hold da op, de er fuldstændig slidt op. Det var da helt vildt, altså. Hold da op. Det er ikke en masse jumbo-bøger. Det er hele tiden mig, der skal stille dem på plads. Og flere jumbo-bøger. Nå, jamen de må være sjove at læse i. Så, høj, der var flere jumbo-bøger. Hold da op. Det er ikke en masse jumbo-bøger. Hjælp mig. Hvad er det egentlig, der er så godt ved jumbo-bøger? De er spændende og sjove. Hvem kan du allerbedst lide? Hippopperu. Ja. Hvorfor kan du bedst lide dem? Fordi de er grønspætte. Ja, en grønspætte. Hej, vi er grønspætter, og nu skal du høre, hvad det er. Vi er en slags spejder, der har organisationer over hele verden. Men vi er det sejeste spejder, du nogensinde har set. Fordi vi tager på sådan nogle overlevelsesture med vildt mange konkurrencer, og vi vinder så mange medaljer. Grøn... kom nu, vi skal videre. Ellers vinder der noget her. Kom nu. Nå, så det var grønspætter. Hvad? Så ved vi, hvad det er for nogen, ikke? Ja. Det må man nok sige. De var da sørme nogle fine, dygtige, meget artige nogen, hva'? Yep. Ja, men det er de da ikke helt altid, de der. Ribrapperuppen? De er altid gode som grønspætter, men i nogle historier så er de ret irriterende. Det kan jeg ikke lide. Nu er så driller de onkel Joachim med. Nej, jeg ved det, Anders. Anders. Ja, Anders. Og det kan jeg bare ikke lide. Nå, okay. Hvem kan du mindst lide i Anders? Jeg tror, Vips og Højben. Okay. Og Joachim er også ret irriterende. Hvad er det, du ikke kan lide ved dem? Altså, Vips laver en masse ulykker, som Anders betaler for. Bare et tidspunkt, hvor han betaler for noget, hvor Vips har penge til det alligevel. Højben praler så meget. Ret heldig, men virkelig pralende. Onkel Joachim, 25 øre i timen. Det der, der må det være en lov om det. Der findes slet ikke nogen 25 øre. Ja. Yeah. Der findes 25 øre i Anders Sand. Ja, det er rigtigt. No. Har du nogen som helst idé om, hvornår at Jumbo-bogen blev overhovedet først lavet? Den første Jumbo-bog? Jeg ved, at den hedder Onkel Joachims Trillioner. Okay. Skal vi prøve at se, om vi kan finde nogle eksperter, der kan udtale sig på emnet? Ja. Det gør vi. Går videre til en Jumbo-bog-ekspert. Den første danske jumbo-bog udkom i 1968. Jumbo-bog-ideen kom fra Italien, hvor en mand allerede i 1957 fandt på at lave lomme Anders Sand-bøger. Han kaldte den for I Classici di Walt Disney, altså jumbo-bog på italiensk. Først var det kun italienske forfattere og nogle få Carl Barks-historier, men så 11 år senere udkom Onkel Joachims Trillioner og var den første danske jumbo-bog. Det trykkeri, der lavede jumbo-bøger, havde et gammelt trykspresse, som kun kunne sætte farve på den ene side. Og derfor indtil nummer 91 var der farve på den ene side, og så sort-hvid på den næste. Det er lidt irriterende at læse, men de kunne jo ikke gøre det bedre. En del figurer opstod kun i jumbo-bøgerne. Altså Vildmule, Maj Mosean, Hilda, og nogle gange blev Hilda kaldt for Helga. Det er lidt mærkeligt, men jeg ved hvorfor. I jumbo-bog nummer 299 er den første danske stålandhistorie med.
Den hedder Arven. Jumbobog nummer 467 har en lidt mystisk bagside. På bagsiden jumbobøger plejer der at være et billede fra historierne, men i denne er der et billede fra nummer 466. Billedet er præcis det samme sted, og det er nok fordi, de bare glemmer at lave det, når de lavede layouter til den. Og jumbobøger er jo næsten altid ufoldbarlige, undtagen lige nogle gange. Hold da op, det var sørme spændende, hva'? Så meget vidste jeg slet ikke om jumbobøger. Yep. Det er jo voldsomt spændende historie. Hvad for nogle historier kan du egentlig bedst lide i jumbobogen? Jeg tror, det er med Ståland. Okay, hvad er der sejt med Ståland? Han er en superhelt. Ja. Men har han ikke, er der ikke noget med, at han er en hemmelig identitet? Jo, hans rigtige identitet, altså hverdagsidentitet, er Anders Sand. Okay. Mm. Men Anders Sand, han er jo ikke særlig sej. Han er faktisk ret uheldig. Ja, men han er åbenbart ikke uheldig, når han udfører arbejder som agent for sin onkel Joachim. Et agentur, som er så heldigt, det regner, at det ikke har noget navn. Så jeg tror, det er derfor, han er ret træt altid. Okay. Er der nogle tegnere, du bedre kan lide end andre? Ja, Don Rose og Carl Bax. Okay, hvad er der sejt ved dem? Det er ikke sejt, men det er en god tegnestil, og deres historie er også rigtig god. Okay, ja. Jamen, synes du, vi skulle høre lidt mere om nogle gode og kendte og tegnere og forfattere? Ja! Yeah. Hvem der skriver det, og så skulle vi gå ind i tørvejr måske? Ja! Yeah. Okay, det gør vi så. Yes. Ja, yeah, der er nogle tegnere, der er bedre end andre. Det er man nødt til at indrømme. De bedste er nok Carl Bax og Don Rosa. Det er i hvert fald, hvad jeg synes. Jeg kan godt lide Carl Bax, for det var sådan ham, der skabte meget af det, som vi kender nu. Næsten alle de kendte figurer er skabt af ham. Til at starte med var Anders bare en irriterende figur, der gik og lavede ballade. Men det ændrede Carl Bax så. Jeg har prøvet at tegne Anders an, og det er faktisk virkelig svært, så man skal vise respekt for dem, som tegner det tit. Ja, og så der er mange folk, som laver tegneserier, og der kommer flere hele tiden. Der findes også danske tegnere og forfattere, men de fleste fra Italien. Der er ikke så mange fra Danmark, og den mest kendte er Flemming Amundsen, og han har lavet det her maleri, eller tegning, som han har givet til mig. Yeah. Nå, det var jo sørme mange spændende ting, vi fik at vide der. Det var jo, yeah. Jo, der var jo meget mere til jumbobøger, end jeg lige troede. Yeah. Ja, så måske er det faktisk slet ikke så slemt, at I sidder og læser jumbobøger hele tiden. Så måske det er faktisk en rigtig god måde at lære at læse på, ikke? Mm. Yeah. Super. Yeah. Ja, jeg sad og kiggede på sådan en Anders And forside her, og jeg kiggede på den her historie, som der må være inde i bladet, og der kan man faktisk se hele historien, hvad den handler om, og hvad plottet er, og altså, den er jo spoiler ud over det hele, så... Så jeg kan se, at Anders And, han tager ud i skoven, og så laver han sådan nogle store, falske fodaftryk. Han ser lidt bister ud, så det er fordi, han skal drille nogen eller noget. Men og så kan vi se det her monster, der står bagved, så der er faktisk et monster i virkeligheden, som har sådan nogle store fødder. Og jeg er sikker på, at Anders kommer til at møde det, og den ser bred ud, Det er sådan det, som jeg forestiller mig, at historien handler om. Ja, det er præcis det, den handler om. Ja, meget. Han skal snyde forskeren. Er det ikke noget med, at i den der er det faktisk, han bliver ikke jagtet af nogen, der er klædt ud som en kæmpe baby? Er det ikke der, ham selv, der bliver klædt ud som en kæmpe baby? Og det er derfor, det er lidt besynderligt, at det så på forsiden har en anden figur, der er klædt ud som en kæmpe baby. Men det er jo alle dem, der skal være med i det olympiske lege, bliver klædt ud til det. Ja. Det er jo ikke, fordi selve den der scene sker i... historien, det er bare sådan en opsummering af det hele. Ja, okay, så lige for at vide, at en i bogen, det er lidt mærkeligt, så er den hvid, men og her der er den brun. Så... Det sker også andre steder, faktisk. Ja. Så ja, det er lidt skægt. Nogle gange, så kan man gætte en helt masse ud af en forside, og andre gange, så er det lidt ved siden af.